Bliver du 4 år? Ja. Ej, hold da. 4 år. Det er ret meget, ikke? Jeg skal stadig ikke gå i børnehave, når jeg er 44 år. Ja. Det er du ret i. Det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Så vi starter lige med at tænde lysene. Okay? Først så var Trine. Først så blev Trine 1 år. Og det var ikke så. Og hvor var du henne, da du var 1 år? Jeg kan ikke se. Kan jeg sige dig? Kan I lige Jeg kan altså ikke se. komme en lille smule tilbage, så alle kan se? Ja. Hvor var du henne? Jeg kan godt se. Var du der i? Men jeg kan ikke se. Nej, så ser I lige om lidt. Jeg kan godt se. I var i vuggestue. Trine var i vuggestuen, da hun blev 1 år. Hvad for en stue gik du på? Hvad hed den, farmor? Jeg kan ikke huske det. Var du på blå, eller var du på Jeg kan ikke huske det. Det var sådan en i Københavns Kommune. Københavns Sådan en, Kommune? ja, Den det, var farveladefarve. ja, vi tager den. Godt Mange så. farver, ikke Trine? Mange farver. Så blev du 2 år. Gik du så stadig i vuggestue? Der gik du herover, ikke? Så kom du herover Min store på i skole. blå. Ja, Blå stue, og sammen med... hvem var der inde på det tidspunkt? Lise, ja. Og Heidi. Og Inge. Der var en blå stue her, og der var en blå stue derovre. Det er derfor, det var sådan lidt forvirrende. Der er altså ikke noget, du Nej. herovre. Lars, der er ikke noget, du herovre. Nej. Ved I hvad, det tager vi lige om lidt, ikke også? Så blev Trine 3 år.